Ian, jeg mødte hende der med øjnene i dag. Hende, der skæler, du altid fabler om? Ja, hun gav mig sit nummer. Men hun har skrevet det i kode. Hvad for en kode? Det er sådan noget XXXCCXXICCC. Det er ikke en kode, mand. Det er romertal. Hvor ved du det fra? Jeg har aldrig set sådan nogen før. Jo, du har. Du har bare ikke tænkt på det. Ved du, hvem romerne var? Selvfølgelig ved jeg det. Jeg har haft om dem i historie. De løb rundt nede ved Middelhavet for 2000 år siden og talte latin. Cool. Men der er stadigvæk romertal alle mulige steder. Til sidst i film står der med romertal, hvornår de er lavet. Og på bygninger står der tit, hvornår de er fra med romertal. Men nu vil jeg have nummeret på hende med øjnene. Så bliver jeg nødt til at vise dig, hvordan du oversætter mellem romertal og almindelige tal. Romerne bruger bogstaver i stedet for tal. Hvis du vil have nummeret på romertøsen, skal du lære talværdierne for de her bogstaver. Et stort I svarer til 1. V svarer til 5. X svarer til 10. L svarer til 50. C svarer til 100. C står for centum, som betyder 100 på latin. Ligesom i centimeter, og dem er der jo 100 af på en meter. D svarer til 500. Og M svarer til 1000. Det står for mille, som betyder 1000 på latin. Som i millimeter, eller millennium, eller promille. Det var grundtallene. Resten af tallene skriver man ved at kombinere dem. 3 er 3 etter. 12 er en 10'er og 2 etter. Facil? Nemt. 531 er 500 plus 30. Det er 3 10'er plus 1. Men for at det ikke skal være alt for let, så er der en regel. Der må ikke stå 4 ens i træk. Så 4, det er ikke 4 streger, men et femtal V minus 1. 1'et skal trækkes fra. Derfor skriver man det inden V'et. Når et mindre tal står før et større tal, så skal det mindre tal trækkes fra. Her har vi for eksempel 9. Ikke sådan, men sådan. Der må ikke være 4 ens. I stedet skriver man det lille tal først, så alle kan se, at det skal trækkes fra. Prøv at se 49 her. Romerne tager en plads ad gangen. Først skriver de 40. Det er XL. Så skriver de 9. Det er 1X. Man tager en position ad gangen. Først tusinder, så 100, så 10'er, så 1'er. 1999. Først 1000, det bliver et M. Så 900, det bliver CM. Så 90, 1 bliver XC. Og så 9, det bliver 1X. Nå, nu kan jeg regne hendes nummer ud. Først X i X, det er... Først 10, og så 9. Det er 19. Nu kommer der en lidt lang en. CCXXXI. Først 100'erne, der er 200. Så 10'erne, der er 3. Det bliver 30. Og så en til sidst. Det bliver 231. Den sidste bliver lidt svær. CMLXIV. Først 100, der er CM 900. Så 10'er LX, det bliver 50 plus 10, det bliver 60. Til sidst 1'er IV, det er 4. 964. Hvis man sætter det sammen, bliver det til 19231 964. Det er et telefonnummer!